Goddag, jeg hedder Victor Frankenstein, og jeg vil fortælle jer noget om fysikkens lov og kræfter. SI-enheden for kraft er Newton. Og en kraft er det, som genstandene påvirker hinanden med. Der er 3 lov, som er ret væsentlige i forhold til kræfter. Det er Newtons første lov, som siger, at hvis den resulterende kraft er lige med 0 i forhold til en genstand, så vil den genstand enten blive hvile eller bevæge sig med en konstant fart og retning. Et eksempel på det kunne være en astronaut, som flyver i rummet og ikke påvirkes af nogen kræfter overhovedet. Den person vil enten blive hvile eller bevæge sig med en konstant retning og en konstant fart. Denne lov hedder også inertiens lov. Inerti betyder træghed. Og det vil simpelthen sige, at hvis en genstand påvirkes en kraft, vil det fortsætte med at være påvirket af den kraft, indtil en ny kraft spiller ind og påvirker det. Den anden lov, som Newton har lavet, den fortæller om det modsatte ting. Hvis den reducerende kraft i forhold til en genstand ikke er lige med 0, så vil den genstand aldrig blive hvile og aldrig have en konstant fart og en konstant retning. Den vil derimod accelerere. Det vil sige, at en genstand kan accelerere positivt, det vil sige øge sin fart. En genstand kan også accelerere negativt, det vil sige formindske sin fart. Men den kan også accelerere sideværts. Det betyder, at den skifter retning. Eksempel på disse kunne være, når en bil bremser, når en bil accelererer, eller når en bil drejer. Newtons tredje lov fortæller om, at hvis der er 2 genstande, så vil de påvirke hinanden med så modsatrettede lige store kræfter. Hvis man vil have et eksempel, kan man tage en basketballbold og lægge den på jorden, sådan at den bliver i hvile. Så vil man selvfølgelig sige, at den påvirkes af tyngdekraften, som peger nedad. Men den kan påvirkes også en oprettet kraft, da den resulterende kraft er 0, fordi den ligger i hvile. Det vil sige, at der må være en oprettet kraft, som modvirker tyngdekraften. Så vil de 2 kræfter udligne sig med hinanden, fordi de er lige store. På den måde vil basketballbolden ligge i stil i hvile. Så kan man også nævne, at Newtons tredje lov hedder også loven om reaktion, om aktion om reaktion. Det vil sige, at når der sker en aktion, skal der også ske en reaktion. Hvis en person vil kaste en bold mod en væg i et isoleret system, så vil den bold påvirkes af den kraft fra dine muskler. Men den vil også påvirkes af en ny kraft fra væggen, som modvirker den kraft, som du sendte bolden med. Så vil bolden komme tilbage. Ja. Og det var Newtons lov og kræfter. Et virkelig spændende emne.